Det der sker nu, det er, at vi venter på manageren her på hotellet. Jeg har lige snakket med nogle af hans medarbejdere, som siger, at han kan komme når som helst. Måske jeg skal vente 10 minutter, måske jeg skal vente en time. Og nu skal jeg simpelthen ud og optage en video helt alene, uden momme, til min nye kanal, som I ser lige nu. Det ser så herrens ud, når der er nogen, der går forbi en, og man sidder hernede i lobbyen med GoPro på og stort kamera og ligner så professionelt, så professionelt. Ja. Nej, ikke en ski, det er professionelt. Det er det helt stille og roligt. Ventetiden er lang. Ventetiden er kort. Måler ved bølgen. Okay, ny plan. Det her, det gider jeg ikke vente på mere. Vi tager kameraet i hånden her, tænder for GoPro, og så går vi ud og finder en tuk-tuk-chauffør. For nu skal vi ud og lave noget sjovt til gengæld. Jeg gider simpelthen ikke vente på ham der. Jeg har mommes solbriller på. Det ser jo hæsligt ud. Jeg kan ikke se ud af den. De er så dårlige. Jeg hader de her solbriller. Men nogle gange der bliver man nødt til at bruge noget skrællet noget, når man har mistet sine egne dyre, så fine solbriller fra H&M. Nå, nu skal vi her og se, der har en tuk-tuk-chauffør der, men jeg ved ikke rigtig, om jeg gider bruge ham. Jeg vil gerne finde en, der er flink. Gud, nu er vi så kommet ud på hovedvejen her. Ham der, han holder og dytter ham derover. Nu går vi over til ham. Prøv at se, så krydser man bare vejen her. Man skal også lige vende sig til, at de altså kører i modsatte side hernede. Han holder der. Hi guys. Do you have a nice place to show me? I have this one. Can you show me something nice for this one? Perfect. What's your name, my friend? I'm Ila. Nice to meet you. I'm Jonas. Jonas. Yeah, yeah, nice. Lagoon? Yeah. Okay, yeah. Yeah, Lions View, Thailand. Lions View, nice. Yeah. Are there rats? Iguana. Iguana? Are there rats like... Like small rats. Varana. Oh yeah. Yeah. This is Amila. Look at Amila. Amila, he's driving me around. Ej venner, det her det er fedt. Hej. Jeg nyder seriøst at være på tur alene. Eller, jeg savner selvfølgelig også lidt momme, men nu har jeg fuldstændig fri tøjler. Der er ikke nogen, der bestemmer, hvad jeg må filme og hvad jeg ikke må filme. Hej. Hej. Jamen altså, det er hyggeligt det her. Så er det så mega dejligt billigt at rejse rundt her på Sri Lanka. Jeg giver ham altså 35 kroner for nu at køre mig rundt, og så vise mig et eller andet haløjse. Jeg ved ikke engang, hvad vi skal op til. Jeg tror, det er et eller andet solnedgangshaløjse. Han siger godt til mig, at jeg nok skal være deroppe en times tid, men jeg tror, jeg siger til ham, at 5 minutter det er rigeligt for mig, for så bliver jeg altså også lidt træt og døsig. Jeg skal jo heller ikke bruge en time på det her. Jeg skal jo bare lige ud lige at se lidt og lige nyde livet. Okay, det kan faktisk også være, han bortfører mig. Jeg ved det ikke. Do you have a wife? Yes. Okay, nu kører vi så ud på en grusmark af et eller andet. Jeg håber ikke, han bortfører mig. Vi er rigtig kommet på tur med far Paluk her. Det her det er altså en oplevelse, momme han ikke får. Jeg vil så også sige, måske jeg ikke helt selv får den fulde oplevelse i og med, at jeg har mommes solbriller på. Og de er lidt, ja hvad skal man sige, lidt rådne kan man vist godt sige. Man ser ikke så godt ud af den. Det føles som om, jeg har minus 4 eller minus 5 på begge øjne. Prøv lige at se de her humpede veje. Altså jeg ved ikke, hvor han fører mig hen, ham der. Han er syg i roen. What is the place called? Where are we going? River. Det bliver altså også allerede mørkt om en times tid, for klokken er altså ved at være 5 om aftenen. Og han siger jo bare, at det er ikke solnedgang, vi skal se. Det er Marissa River, altså floden her i Marissa, som der går igennem, løber igennem Marissa. Og den ser eddermane med klam ud. Nu skal jeg ikke til at sige N-A-S-T-Y. Det er jo nok fordi, de glemmer at smide deres skrald i skraldespanden. De dumper det bare ud i naturen. Og det skal man ikke, venner. Husk, hvis I nogle gange åbner en slikkepind, hvis I lige er på vej hjem fra skole, eller en fadbams for den, så jeg skulle det kunne også være, man ved aldrig. Så tag nu lige skraldet med i lommen. Hjem i skraldespanden med. Det skal naturen da ikke tage et øje med. Nej, det er dit problem. Det er ikke naturens problem. What was your name again? Amila. Amila. Nice. I'm Jonas. Jonas. Amila and Jonas. How old are you, Amila? How old are you? 14 years. 14. 14? Nice. Yeah, han er 14 år gammel. Yeah. I'm 22. You? 22. So you are 14 and I'm 22. Ay. Oh, this is the this place. This is island. This here island. This is island? Yeah. Nice. Yeah, wow, han er eddermen med bitte. Men det er fordi, han sidder inde på hans høje tuk-tuk-sæde. This is nice. Is this ferskvand? Yeah. You know, peach water? Peach. Peach water. Ferskvand. Ferskvand. Is this peach water or is it water from the ocean? Ocean. Is it ocean water? Yes, ocean. So with salt? I have forgot your name again. It was Amilo. Yes. Amila. Amila. Amila, nice. I'm... You remember? Jonas. Jonas. Ah, der er crocodiles her. Sometime, yes. What? Sometime. Vi skal ligesom også lige have en gåmontage, hvor vi ligesom kommer gående os to. Så nu får jeg ham lige hurtigt overtalt til det. Bare ikke kigge i kameraet. Vi løber om pap med ham. Nice, perfect. Nu skal vi se, om han godt kan få vand svin herude, eller om han kører i vandet. Nice,
bro! That was cool! Okay, han bakker virkelig, virkelig stærkt. Han bakker virkelig, virkelig, virkelig stærkt. Det er første gang, jeg nogensinde har været nervøs ud på en tuk-tuk, det er, når han begynder at bakke med 500 km i timen. Det er ham, der han ikke ved nu, det er, at vi skal til at lave et kapløb. Så jeg stiller kameraet her, og så skal vi se, hvem delen, der kommer først op til tuk-tukken. Jeg kommer først! Jeg kommer først! Ham der, han må tænke, jeg er kugleskør. Ej, nu kommer der også en kæmpe bil. Thank you, my friend. That was funny. You are funny. Yeah. Men altså, jeg sagde jo til ham, at hvis han fik de her 35 danske kroner, altså 1000 sri lankanske rubies, så skulle han vise mig et lækkert sted. Og for de 35 danske kroner, der kom jeg op og se en sø. Og så har jeg fået en køretur, hvor jeg løber lidt om kap og set en masse dyr. What was your name again? Amila. Do you remember my name? Johnny. Nah, not John. John. Nah. Johnny. Not Johnny. Jonas. Jonas. Jonas, yeah. Jonas. Amila and Jonas on a day trip. Amarillo. Amila. Amila, yeah, yeah, yeah. Your name? Johnny. I'm Jonas, yeah. Jonas. Jonas, exactly. Yeah, and also this one. Thank you very much. Thank you. So nice. See you. Den tur med tuk-tukken, den blev ødermagen med noget anderledes end forventet. Altså, vi kommer op og ser en sø. En sø, det er det fedeste, han kan vise mig. Men okay, han fik så også kun til gengæld 35 kroner, så det var ikke så meget. Men vi er tilbage på hotellet. Måske Krofar, da han er kommet tilbage. Han sidder sgu derinde og sover. I think he's sleeping. I will talk to him later. Hi, my friend. Hi, my friend. Yes. I just wanted to ask you if maybe tomorrow, if we maybe should show the hotel with you. Sorry? If we maybe should record something and show the hotel with you. Yeah, yes, yes, yes. Then we can do that tomorrow. Tomorrow, okay. Nice. And then maybe also we could go to your house to show a local family. Yes, yes, yes. Here in Sri Lanka. Yeah. I also want to go and sleep now. No, no, no. It's just, oh, just relaxing. Yeah, relax, yeah, yeah. Yes, yeah, yeah, yeah. Thank you, my friend. Nice. Bummeli, bummeli, bum. Lige nu der står jeg og skygger for det smukkeste af det smukkeste her på Sri Lanka. Jamen, prøv lige se her. Hold da kilder, der er lukket. Momme, solbriller, de skygger for mine øjne. Og jeg skulle sådan set bare lige ned og tage en outro til den her videokamp. Men det ser jeg. Den smukkeste af den smukkeste solnedgang. Nu har jeg så lige stået og beundret den i 10 minutter. Men i hvert fald, venner, så er vi simpelthen også nået til den her videos afslutning. Jeg beklager 10.000 mange gange, men jeg nåede simpelthen aldrig nogensinde hjem til Krofar. Bum, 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 bum. Krofar, der er vi blevet lidt uvenner, i og med, at jeg har fået at vide, at jeg kunne få lidt rabat, hvis jeg så bare lige viste hans hotel lidt, men det var der så ikke tid til alligevel, og så havde vi en aftale dagen efter, men han havde været ude at drikke, og det havde jeg også. Vi sover begge to længe, og bla bla bla. Vi kom i hvert fald lidt op ad toppen, som om vi også smutte videre fra det hotel lige nu. Så derfor vil jeg simpelthen også nu bare til at slutte den her video af med solnedgang i baggrunden, venner. Den har jeg efterhånden nævnt 10 gange. Jeg håber bare, I har nyt at se med her alene sammen med mig, som det for fremtiden kommer til at være. Lige nu der er momme, han er her godt nok stadig, men vi har jo i noget tid vist, at ja, det var vi nå sin afslutning. Ej, du kommer der dame, prøv at se. Hold da op! Jamen, hello! Welcome! Holland! Yeah! Gilla Kastudje! Gilla Kastudje! Mauro! Jeden Vastorø! Tobestjau! Paluk! Paluk! Stolan! I'm a quarter police! Oh, really? My granddad! You're a quarter police! Yeah, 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 my granddad, he was from Poland. I'm doing YouTube! Are you a blogger? YouTuber! YouTuber! De lugter virkelig, virkelig af alkohol, men så kender man jo polakker igen. De drikker fandme som et hul i jorden. Det er helt sindssygt. Det gør bedstefar også. Men i hvert fald, venner, nu skal vi bare sætte en afslutning her. Det der, det var fuldstændig sindssygt. Sikke dog en afslutning. Det er sådan, det er, når man kun har Paluk alene på tur, og man selv er kvart polak. Jeg tror sgu, jeg skal ud og drikke med dem i aften, så nu smutter jeg bare herfra. Vi ses bare i min næste video. Adi, adi, adios!